velkommen til Cartoon Network sommerturné. Vi har haft en fantastisk weekend, og hvis du kunne tænke dig at se et lille recap, så følg med lige her. Mine medeventyrer, jeg er Sir Ramsina Nuka, og jeg har brug for jeres hjælp, fordi Jake er blevet væk. Og som I nok ved, så kan han jo forvandle sig til alt, så han kan være huer, han kan være hatte, han kan være kopper. Jeg ved ikke, hvor han er. Han kan være over det hele. Så hvis I nu tæller, hvor mange gange I ser ham, som alt muligt forskelligt, han kan være det hele, så kan det være, at jeg kan komme på sporet af ham. Jeg ved virkelig ikke, hvor jeg skal starte med at lede. Ja, jeg håber, I vil hjælpe mig. Jeg glæder mig til at høre fra jer. Hej hej! Cartoon Network! Vi har fået en udfordring af jer derhjemme, og rigtig mange af jer, de har ønsket, at vi spiser chili. Så vi har været ude og købe to ganske normale chilier. Og vi har en sikkerhedsmælk. Yes. Husk basen. Husk basen. Okay, og jeg tror bare, at jeg tager en bid af enden, ikke? Jo. Bare en lille bid, ikke? På tre. Skål. Okay, skål. Det er for jer derhjemme. En. To. Tre. Okay, du skal få kernerne. En gang til. Kernen. Okay, det er nu bevist, at jeg er en større tøsedreng, end Dina er. Okay. Men det er jo slet ikke sjovt nok, fordi Dina, vi har sådan nogle her chilier. Sådan nogle her chilier, de hedder habaneroer. Og de er the real deal. Er du klar på sådan en? Jeg er faktisk allergisk. Ja, men jeg har en stunt-double. Ja, vent lidt. Andrea! Jeg synes, den første var stærk nok. Hej! Ja, det er min stunt-double, André. Har jeg mødt dig før? Nej. Så, André. Okay, André. Det er rabanæver. Okay, jeg prøver også en gang. Hvis I nogensinde har set tegnefilm, hvor der kommer røg ud af ørerne på dem. Det skal for mig lige nu. Hvis du vil have til at lave flere fjollede udfordringer, så gå lige ind og smid en kommentar i kommentarfeltet, og så skal vi nok lave dem. Fire. Husk at holde øje! Og den der! Hej! Må jeg spørge dig om noget? Ja. Hvad er det sjoveste, du har lavet her på Cartoon Network sommerturné i dag? Altså, det er, da jeg var over der. I Ben 10-banen? Ja. Hvad var det sjoveste ved Ben 10-banen? Det var, at man glidede ned. Altså rutsjebanen til sidst? Ja. Hey, hej med jer. Hvad er det sjoveste, I har lavet i dag på Cartoon Network sommerturné? Det er, når vi løber på den der Ben 10-banen. Ben 10-banen? Ej, den er også virkelig, virkelig sjov. Hvad har I lavet noget andet, end at løbe på Ben 10-banen? Så har vi også fået sådan en her. Ja. Igen. Jeg har også fået en. Vil I se min? 1, 2, 3. Ja, de passer da meget godt. Sir Ramsina Nuka her. Hold lige øje med, hvor mange gange I så Jake i afsnittet.
Ellers så se det lige igen. Og tæl, hvor mange gange han dukker op, ikke? Og så skriv det i kommentarfeltet nedenunder. Han kan være hvor som helst. Tilbud på sokker.